inden blodtrykket går helt den forkerte retning, så siger jeg godmorgen og velkommen til dig, Claus Riisager. Ja, godmorgen. Godmorgen. Vi tog lige en afstikker til OV Bunker, Claus, fordi vi lige fik din telefonsvarer her tidligere. Men nu er du hos os, og tak for det. Ja, velbekomme. Claus, du har jo snydt os lidt. Det er derfor, vi ringer til dig. Sådan noget kan vi ikke have hængende på os. Du var med os her i starten af året, fordi I varmede lidt op til en børsnotering i Sverige med Blue Ocean Robotics. I har så valgt, og det var du egentlig måske lidt inde på allerede der, I har så valgt at gå en anden vej. I har valgt at hive nogle investorkroner ind i stedet for. Hvem er det, I har fået i ryggen af jer? Vi har, du kan sige, at vi har faktisk 4 grupper af investorer inde. Vi har Niels Thorborg, som de fleste kender omkring ejer af Lisi, Whoopty.com tidligere, inspirationskæden og så videre. Og så Jørgen Tolstrup Rode, som er tidligere direktør hos Carlsberg og direktør hos Kims og så videre. De to er sammen ligesom som en gruppe og tegner noget industriel erfaring, som de kan bringe ind hos os. Så har vi under Fundamental fondsmæglerselskab Michael Foss. Mm-hmm. Der har vi 3 investorer, der er med. Så har vi en gruppe af kinesiske investorer. For eksempel Geely er med, dem der ejer Volvo. Mm-hmm. London Taxi og dem. Der er de 4, der er med der. Og så endelig så har vi en sidste gruppe, som er mindre aktionærer eller mindre investorer, som er med, fordi de er, du kan sige, en slags ambassadører for firmaet. Det er partnere, og der er nogle medarbejdere og så videre. Der er nogle af vores udenlandske partnere med. Mm. Hvor mange penge er det, I har fået til at løbe videre med, Claus Riisager? 50,72 millioner. Helt præcist. Helt præcist. Ja. Det er interessante spørgsmål, Claus Riisager. Nu kan du lige få lov at fortælle os lytterne lidt mere om, hvad det egentlig laver. Hvad skal de her penge bruges til nu? Ja, altså først det vi laver. Firmaet er specialiseret i at finde muligheder i markedet for at udvikle helt nye generationer af robotter. Og det er især robotter inden for sådan den moderne industriproduktion, og det er robotter inden for serviceområder, altså hospitaler, skoler, fiskeri, landbrug osv. Så vi spotter muligheder i markedet for at lave de her nye generationer af robotter. Så har vi sådan et partnerskabsprogram, hvor vi sammen udvikler de her robotter. Så introducerer vi dem til markedet, både i Danmark og i udlandet. Og så ender vi med at skubbe dem ud i nogle, det vi kalder spin-out-selskaber. Og der gør vi det, at vi får ekstra investorkapital ombord. Vi får en bestyrelse sat ind, som er meget kompetent i forhold til det specifikke marked, den pågældende robot skal ud til. Mm. Og så får vi sat en ny ledelse ind. Og på den måde er vi sådan en slags rugemaskine for nye robotter, nye virksomheder, nye robotvirksomheder ind i markedet. Så i dag er vi 22 virksomheder og er på vej mod 30 inden årets udgang. Mm. Så I er sådan en slags moderskib i Odense, Claus. I har jo kun, Blue Ocean Robotics, I har jo kun, så vidt jeg husker, er det ikke 3 år, I har på banen? Jo, går 3,5 år nu. Ja, men så man må sige, det er gået voldsomt hurtigt for jer. Hvad er det for en erfaringsmasse, I trækker på? Nu siger I, for det er jo ikke kun dig, det er også 2 af dine gamle legekammerater, han har sagt, 2 medstifter, du har med. Hvad er det, der sker der i Odense? Altså, Rune Larsen og John Allan Østergaard, det er mine 2 partnere. Vi stiftede firmaet sammen tilbage i starten af 2013. Men det er jo kun kulminationen, fordi vi startede jo faktisk med at være studerende sammen på universitetet i slut 80'erne, da vi startede med at bygge robotter sammen der, og har sådan set arbejdet sammen hele vejen op igennem 90'erne og 0'erne. Mm. Både sådan med at lave industrirobotter, men også i de senere år meget inden for servicesektoren. Så vi har kendt hinanden i alle årene, og vi har været en del af hele den klynge, der er i Odense omkring robotterne. Så vi er nogle af den gamle garde, som har været med i alle årene, og har derfor ligesom valgt at sige, at det er nu, at tingene sker, og det er det virkelig, og derfor så er det et perfekt tidspunkt at starte en virksomhed, hvor man bygger nye robotter. Det er det helt rigtige tidspunkt. Sidst vi talte sammen, der siger du, det som I dækker, når vi siger robotter, det er jo rigtig mange ting. I inden for uddannelse, I inden for sundhed, I inden for industri, taler vi sådan noget robotter, der hjælper med at producere andre ting, eller vi også helt derude, hvor vi har talt om her i Millionærklubben, at der er robotter, som ligner mennesker, og som kan passe på os, når vi er på et hotel, eller i den tur? Altså, grunden til,
nu nævnte jeg før, at vores forretningsmodel er at spotte nye muligheder i markedet. Det er vi ret gode til. Vi gør det igennem partnerskaber. Så det vil sige, at vi laver for eksempel vi laver lige nu en robot inden for hummerproduktion. Så man kan lave lokal produktion af hummer, baseret på en grundvandsboring, og så kan du simpelthen producere lokal hummer. Vi ved ikke ret meget om hummer. Det gør vores 2 norske virksomhedspartnere. Men vi ved alt om robotter, og de samme grundlæggende byggeklodser, du skal bruge, når du laver robotsystemer, det er de samme, om du er i landbrug, eller fiskeri, eller olie og gas, eller produktion. Og det er det, vi har styr på. Og det er derfor, vi laver partnerskab. Så puljer vi op med nogen, der ved alt om en given branche, og vi ved alt om robotter, og så kan vi lave de gennembrud i de pågældende brancher, som der er brug for. Du er simpelthen Mr. Disruption. Jeg ser sådan et billede af Claus Riisager, der rejser rundt i hele verden og kan se, okay, der er brug for robotter her. Vi laver et partnerskab. Er det sådan, det foregår? Ja, det er fuldstændig sådan, det foregår. Altså, vi har 14 robotter, vi er i gang med at udvikle nu, og den label, du brugte der med disruption, det kan du sætte på dem alle sammen. Vi har noget på bygningsindustri, vi har som sagt noget på fiskeri, vi er i gang med noget på olie og gas. Vi har noget inden for produktion, vi laver en del inden for hospitaler, for eksempel en robot til at løfte patienter ind og ud af sengene, som fuldstændig erstatter loftlifte. Dem kan man skrotte fremover, og så bruge den her robot, som så kan bruges af mange, og patienter kan selv bruge den, så behøves ikke engang en sygeplejerske. Så vi har en lang række af robotter, som laver sådan fuldstændig disruptions i sådan nogle markeder, der måske aldrig har set en robot før. Claus, det jeg blevet mærke i, det er, at I har fået nogle kinesere med i den her investorpulje. Skal de hjælpe jer til det lukrative, kan vi godt kalde det, kinesiske marked? Ja, der er sådan en dobbelt sådan en strømpil, der går 2 veje. Der er en virksomhed i Kina, som er etableret i Danmark allerede, og de investerer primært i robotvirksomheder i samarbejde med Blue Ocean Robotics. Og dem de vælger at investere i, det er virksomheder, nogle af dem vi udklikker her, som har en interesse i at eksportere tilbage til Kina. Så det vi har lavet en aftale med dem om, det er, at udover at de investerer, eller har investeret i den runde her i Blue Ocean Robotics, så har vi en aftale om, at de investerer i at etablere en håndfuld lokale Blue Ocean Robotics afdelinger i Kina, der så står for noget distribution af de robotter, vi har produceret herhjemme. Men det de også gør, det er, at de tager også fat i at kigge på de særlige muligheder, der er i det kinesiske marked, og de særlige robotter, der skal bygges for at kan komme ind i det marked. Den udvikling sætter vi så gang i Kina, og trækker på, du kan sige, ingeniørkraft fra dansk og tysk og norsk side, svensk side også. Så det er sådan den går 2 veje, og de er enormt kapitalstærke. Så det giver os nogle virkelig solide muligheder. Claus, hvad betyder det for jer og sådan den daglige drift i virksomheden? Nu er I vant til at være 3 gamle studiekammerater, der kører det her show. Nu har I fået nogle tunge drenge, han har sagt, ind, og der skal lege med en bestyrelsesformand, Jørgen Tolstrup, så vidt jeg husker, tidligere chef for Carlsberg Vesteuropa blandt andet. Hvordan skal det komme til at løbe fremover, det her samspil mellem jer og så bestyrelsen? Nu er der jo ikke noget sololøb længere. Nej, og det er rigtig fantastisk, fordi vi kan allerede mærke det nu, at vi 3 partnere, som du er studiekammerater, partnere, hvad man nu kalder det, vi har jo nu været i stand til at få skilt vores samarbejde lidt af, sådan at der er et lag, der handler om egentlig bestyrelsesarbejde på vegne af hele gruppen, altså vores holdingselskaber, det er der bestyrelsen sidder, det er det arbejde, der hører til der, og så har vi så som partner en operationel rolle. Så de ting har vi nu fået skilt af. Det havde vi ikke så meget før. Der var det sådan blandt lidt for meget sammen. Og så er det klart, at i det lag, hvor vi driver bestyrelsesarbejde, der kan vi altså arbejde mere professionelt med strategi og vækst og globalisering, og hvordan vi gør de her ting. Så vi er enormt tilfredse med den bestyrelse og den måde, det er sat op på. Udover Jørgen Tolstrup har vi jo Jakob Bro Eriksen med. Han er bestyrelsesformand i Fundamental Fondsmæglerselskab, og det er klart, at han har en stor ekspertise omkring investering. Og det er jo det, der altid sker, når vi laver de her spin-out-selskaber, så han bidrager der. Og det sidste bestyrelsesmedlem, udover de 3 partnere, det er Henrik I. Christensen. Og for dem, der ikke kender Henrik, så kan man sige, at Henrik var i starten af nullerne, den der opbyggede hele
det europæiske netværk omkring robotteknologi og fik EU koblet ind i den her dagsorden med at investere i robotter. Så flyttede han til USA og blev direktør og professor på Georgia Tech på deres robotinstitut. Og i dag sidder han som chairman i den gruppe, der rådgiver Obama om, hvordan amerikanerne skal investere i robotteknologi. Og nu har han så lige flyttet til San Diego på et nyt job, men han er simpelthen top 3 i verden inden for robotteknologi på den teknologiske eller forskningsmæssige side. Så det er jo en total sværvægt og bestyrelse, vi har fået ind. Og vi 3 partnere, som jo måske kan være lidt gammelklode og mene, at vi ved alt om robotter, vi får altså blandet lidt blod med de her, der kommer lidt udefra. Og det er mega sundt. Det er rigtig godt for os. Må jeg så spørge, nu skal jeg ikke være negativ, men har I et stort hoved og en lille krop? Hvor mange folk har du, der laver noget derovre? Ej, men vi prøver ikke at lave ret meget. Vi sætter jo robotterne til det meste. Ja, men hvor mange går der og laver noget for dig? Hvor mange er ansat, og hvad sker der? Vi har i alle de virksomheder, vi har fået sat i gang, der er der 110-112 medarbejdere, noget af den stil i øjeblikket. På det danske kontor er vi vel 40, noget af den stil. Ja. Så, og det fordeler sig sådan nogenlunde ligeligt imellem den ene halvdel er i gang med at udvikle og bygge de nye robotter i de her partnerskaber, og den anden halvdel er i gang med kommercialisering, og det betyder salg for os. Ja. Primært salg gennem forhandlere og direkte til kunder. Ja. Claus. Jeg har faktisk en idé til dig, det er, jeg har hørt om, der var sådan en skorstensfejer, der fik 50.000 i bøde for at gå op på rykningen. I kunne lave sådan en skorstensfejer-robot, der kunne køre derop, og så kunne han bare stå ned og styre den der. Det var bare en idé. Fremragende. Fremragende idé. Ja, jeg kan huske, du sagde nemlig til os, så vidt jeg husker dig, du var på besøg for nylig, og tak for det, der sagde du, at man kunne faktisk lave sådan en, hvis nu sagde, at vi skulle lave en skorstensfejer-robot, ikke? At man kunne faktisk lave sådan en, for var det 300.000 kroner eller sådan noget lignende, så havde du sådan et apparat, og så skulle du ikke sælge så mange før, at du kunne se 50.000 i bøde for at gå det kan på, være, du kan tage togryggen. Det var hurtigt betalt sig hjem, jo. Var det ikke rigtigt? Det var sådan noget lignende? Ja, det mange af vores robotter. Nej, altså selve udviklingsomkostningen kan måske godt være dyr, men selve kundeprisen, mange af vores robotter, de ligger på fra 150 til 300, 400.000. Ja. Og så kan man så tilbyde dem på en servicemodel eller en leasing eller leje. Og så kan man faktisk komme ned ofte på mange af vores robotter mellem 3.000 og 8-9.000 om måneden i totalomkostning for at have sådan en robot, når man kigger på dens levetid og sådan nogle ting. Ja. Og det gør jo, hvis du sammenligner med, at sådan en robot måske kan arbejde 20 timer i døgnet hele året rundt, så skal man altså ikke kunne lave ret meget fornuftigt arbejde, før det er en meget, meget god investering. Ja. Det viser jo bare, at idéerne er gratis, og dem er der nok af. Det er, hvordan du effektiviserer det og sætter det ud i verden, som det hele handler om. Og det er jo altså ret gode til, Claus Riisager, som jeg kan høre på dig. Nu startede med at sige, at I har hentet de der lidt over 50 millioner kroner. Ja. På den lange bane, så er det jo ikke særlig mange penge, når man tænker den fart, I har på. De her spin-off-selskaber, kunne vi måske så få glæde af dem på børsen, måske på et tidspunkt? Ja. Altså, der er ingen tvivl om, hvis man lige kigger på, hvad skal vi bruge de her penge til? Jeg tror faktisk, det var det første, du spurgte om, og det svarede jeg ikke helt på. Vi skal bruge det til 3 ting. Den ene, det er den globale vækst, vi har, hvor vi jo lægger 10 nye lande til om året. Det er hastigheden i øjeblikket. Det skal vi kunne fastholde, det momentum, indtil vi når en 50-60, måske 70 lande. Den anden ting, vi skal fastholde, det er, at nu bygger vi 14 robotter. Det kommer nok til at stige til omkring en 20 stykker. Det momentum skal vi kunne fastholde. Og endelig den sidste del, det er, der er mulighed for at lave nogle rigtig, rigtig gode opkøb af nogle helt små robotvirksomheder rundt omkring. Så det vil vi også gerne kunne benytte os af. Så det er ligesom det, vi gerne vil benytte pengene til. Og så var der det her med spin-out-selskaberne. Det er sådan, at den investering, der er foretaget nu, den er gået ind i Blue Ocean Robotics Holding, og den går til de 3 ting, jeg nævnte her. Hver gang vi laver et spin-out-selskab, så indgår der i det en investeringsrunde mere. Og her går Blue Ocean Robotics Holding som regel ikke med, fordi nu har vi har jo allerede her investeret og bygget og sidder med typisk et 100% ejerskab. Så her deler vi ud af aktierne, vi bliver reduceret ofte til 30-40%, så får vi nogle flere investorer inden for en ledelse og så videre. Så der er mange flere investeringer i Blue Ocean Robotics i de aktiviteter, vi laver,
som sker i de her spin-out-selskaber, end det, der lige har været i vores runde nu. Så det, du har ret i, det er, at 50-51 millioner er jo ikke så meget, når man kigger på det samlede, og det er helt rigtigt. Det er simpelthen i de her spin-out-selskaber, at de store investeringer, de sker. Så man kan også sige, vi har jo kørt med driftsoverskud, siden vi startede. Så vi har jo ikke lavet den her investeringsrunde, fordi vi skulle bruge kapital. Det er klart, at ved at have kapital, så kan vi gøre noget mere og noget bedre. Men vi har gjort det primært for at få de mennesker her ind, og det er så også forklaring på, hvorfor vi ikke lavede en børsnotering, men i stedet for at vi gik ud og fandt nogle mennesker, der kan bidrage til at gøre den her virksomhed endnu stærkere og endnu bedre. Må jeg lige spørge dig, bare hensyn til andre Ole Opfinder, der sidder derude og hører på os. Det jeg kan fornemme, det jeg har sådan forstået, hvad du skriver om den her gang, det virker som om, at det ikke har været så svært for jer, og det har ikke kostet jer ret mange penge, vel? Altså, jeg har ikke haft sådan en anden finansbankmægler, ejendomsmægler til at rende rundt og skulle have 5 millioner for det, vel? Nej, du var at skaffe 50 millioner? Du var i millionærklubben, og så gik rygtet derfra. Var det ikke sådan, det var, Claus Riisager? Jo, det er helt rigtigt. Men hvordan reklame. Jamen, du har fuldstændig ret, Lav, fordi det er, altså, vi har haft en meget stor interesse for vores virksomhed helt tilbage fra starten af sidste efterår. Der begyndte at komme en del udenlandsk interesse fra forskellige kinesiske, men også en række danske. Så vi endte jo med at sidde med, vi havde været 87 navngivende investorer, der var interesseret i at købe noget. Og vi var ikke sådan helt i det mode, indtil vi ligesom fandt ud af, at vi kunne jo egentlig få nogle mennesker ind, der kunne gøre en stor forskel. Og så gjorde vi simpelthen det, at vi analyserede, hvad er det, vi har brug for? Hvad skal de mennesker, vi skal have ind? Hvad skal de bidrage med? Og så gik vi faktisk ud og fandt de rigtige personer. Jeg vil sige, jeg tror, vi har slået alle rekorder, vi har sådan set gennemført den runde her på 6 uger. Det er meget klart, og det har ikke kostet dig noget reelt. Nej, vi har haft en advokat på, som er ekspert i at lave sådan nogle investeringsrunder, og det er sådan set det. Ved du, hvad du skal passe på nu? Nu skal du passe på, ikke du spreder dig for meget. Fordi at holde styr på alt det der, med jeg ved ikke, hvor mange projekter og så videre der, I skal altså passe på, ikke I kommer til at få for mange, mærkelige ting, som I mister grebet over. Det bliver et problem for jer, tror jeg. Det skal I lige... Som jeg forstår det, Claus, så henter I jo en bestyrelse og folk ind til hver enkelt spin-off-selskab, der så skal styre det. Ja, så I har egentlig ret begge to. Ja. Altså på den ene side, så kan vi styre det rigtig godt, fordi vi netop laver nogle helt nye ledelser. På den anden side, så har det lige siden vi startede været et konstant issue at være fokuseret og også udvælge de rigtig gode cases, så vi har fat i noget, der bliver til noget succesfuldt. Så vi har de 14 robotter, vi bygger nu, de er valgt ud fra en liste, hvor der står mere end 300 emner på. Så vi har selekteret ret hårdt i det. Men det er klart, at vores forretningsmodel, den kan have den udfordring, at man nogle gange, måske vi får gabt over lidt for meget, og så har lidt svært ved lige at kapere det. Men når vi oplever det, og det har vi oplevet et par gange, jamen så er vi simpelthen nødt til at lægge noget af det på pause. Og det er ikke altid kritisk at lægge det på pause, fordi hvis vi er ret unik med ideen, så kan det godt ligge et halvt år og vente på, at vi ligesom får ressourcerne frigjorte og kan så tage fat i dem. Så vi har en mulighed for sådan, når vi vrider lidt på gashåndtaget, og så bliver det måske lidt for meget, og så kan vi faktisk godt linde lidt på det igen. Og det er lidt en fordel i vores forretning, fordi vi ikke kun har det ene skud i bøssen, vi har sådan en pipeline af robotter, vi bygger, så kan vi godt som styre det lidt på ressourcerne på den måde der. Så Lav Svendsens skorstensfejer er et godt stykke nede på listen, kan jeg godt høre på dig. Det kommer jo an på, hvis der står 20 kunder klar til at købe, så må vi da kigge på det. Lige sidste spørgsmål, jeg slipper dig, Claus. Vi vil jo rigtig gerne her i Danmark have nogle selskaber som jer, der kan vækste og nye medarbejdere og arbejdspladser og lidt omsætning her. Hvor længe er Odense stor nok til jer? Nej, vi bliver ved med at ligge i Odense, og hovedkontoret bliver ved med at ligge i Odense. Det er der ingen tvivl om. Vi knopskyder jo ved at lave vores egne joint ventures franchise-afdelinger i udlandet. Vi er i 11 lande nu, selv etableret i 11 lande. Og det er der, hvor vi lægger cirka 10 lande til nu om året. Vi har i hvert fald 4, der kommer her i efteråret. Og der kan man sige, at på den måde så er Odense et perfekt udgangspunkt for hele den gruppe, vi kører. Så der bliver vi ved med at lægge. Claus, du er tilgivet for den manglende børsnotering i denne omgang. Så må vi jo vente på nogle af spin-off-selskaberne. Stort held og lykke til jer herfra.
Tusind tak. Det er godt. Tak, God dag. for, Godt. Hej. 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 Ja, robotter